Halløj! Hej. Hej, og jeg sætter timer i gang nu. Okay, fint. Jeg beklager læggen, det er på min stationær, så det er ikke det bedste. Ja. Også René, er du egentlig faret vild, eller kan du finde huset? Jeg prøver at finde derhen af. Også. Jeg har fundet nogle pumpkins. Har du fundet nogle pumpkins? Ja. Nå. Og videoen bliver nok 10 minutter lang, eller deromkring. Ja, vi laver sådan 10 minutters videoer, så... Ja. Jeg tager lige pumpkins. Og jeg beklager stadig læggen, min computer er ikke den bedste. I ville højst I kunne nok mærke forskel for introen nærmest. Og så den her. Den anden, det var på en bærbar. Men jeg foretrækker mest stadig at spille på min stationær. Wow. Der er en eller anden, der har kæmpe kraftfelt lige i nærheden her. Ja, jeg har set det. Shit. Hvor er du henne? Jeg er muligvis bare en lille smule vild. Shit. Og især med det læg, jeg har. Kunne du ikke bare TPA til mig? Martin, jeg kan se noget op på kortet. Kan du det? Ja. Hvad kan du se? Et eller andet gråt. Et eller andet gråt? Ja. Er det sådan en grå firkant? Ja, med et træ omkring. Kæft, det er grimt. Hey. Er det dit? Ja. Nå, undskyld. Hold da kæft. Der er du. Hej. For helvede, der er en pingvin efter mig. Løb ind i huset. Løb ind i huset. Nej, det er ikke pingvin 6. Hvad? Er du bange for at få lidt kærlighed? Ja, den pingvin der i hvert fald. Nå, men velkommen tilbage til vores Tenet. Ja. Og jeg har egentlig valgt at kalde det Tenet Space. Yeah. Og jeg skal nok finde på en anden titel på et andet tidspunkt. Men lige nu hedder det altså bare Tenet Space. Ja, i hvert fald lige på den her, lige den her sæson nok. Lige den her ting, lige i øjeblikket. Ja. Så, men i dag, der skal vi ned og mine. Ja, faktisk. Fordi mining, det er altså en kæmpe ting i Tenet. Fordi lige i starten, der har du altså bare brug for alt, hvad du kan skaffe dig selv. Yep. Så vi har vores camelback, og min er tom. Nej, jeg er lige ankommet her, så jeg skal lige... Og jeg beklager faktisk det lag, der er på min side. Men min computer er ikke den bedste. Nej, desværre ikke. Nej. Den der så har vi lige... Jeg har en kul med også. 2 stacks. Guldæbler. Den der. Så også lige lidt mad med egentlig. Ja. Fuck, okay. Jeg skal snart have anskaffet mig en boks, så jeg kan sidde og optage fra. 4 fix og 4 kyllinger. Og jeg skal snart have anskaffet mig en boks, så jeg kan sidde og optage med i stedet for. Så... Nå, men i hvert fald... jeg tror altså, vi bliver nødt til at starte forfra. Hvorfor? Der var lige en eller anden, der brassede ind til mig. Og hvad fanden var det? Det var en eller anden, jeg kender. Det var en der Peter. Så jeg tror lige, vi bliver nødt til at starte forfra. Nej, lige meget. Okay, det... Ja, vi kan godt lave det. Man kan behøve ikke have 100% perfekt, jo. Ja, det er jo også rigtigt. Vi er jo ikke GSP Gaming, jo, så... Nej. Ja, dernede der er jeg så tænkt mig at bygge en farm på et tidspunkt, men jeg skal lige okay, så lader jeg Farmer John. Jeg skal lige have skaffet noget jern, sådan så jeg kan lave nogle spande, sådan så jeg kan få noget vand dernede. Ja, jeg var så ikke med i sidste, Martins første episode. Jo, du var. Nej, ikke sådan. Nej, men den valgte jeg slet, fordi det tog simpelthen for lang tid at uploade den. Ja. Og jeg kendte jo ikke det der med at redigere den, så nej, den findes ikke længere. Så nu skal vi ud og finde mine. Ja, jeg har vi slukker lige kameraet, imens vi lige finder et sted. Okay. Så jeg sover lige kameraet nu.